Hej, jeg skulle lave en video, hvor jeg spiser 200 gram ren marcipan, fordi at min Facebook-side er kommet op på 3.500 synes godt om. Først så vil jeg lige vise jer, hvor jeg skærer den ud, så I kan se, at det er 200 gram. Så, som I kan se, så er den her pakke 400 gram. Derfor skal vi sove i to. Jeg har allerede taget lidt af den. Og lad os sige, midten den ligger. Og der er sådan nogle streger nede i bunden. Så er midten faktisk lige præcis her. Kom så. Så her er den. 200 gram ren marcipan. Nu vil jeg så prøve at spise den her klump marcipan. Så lad os starte. Det minder rimelig godt. Okay, jeg filmer lige resten med iPhone her, fordi at jeg selvfølgelig har glemt min oplader derhjemme til min Canon-kamera. Og den er løbet tør for strøm. Ja, lige før jeg blev færdig med at spise den sidste klump marsvin. Men jeg fik den spist. Og håber, det var fint nok, den her video. Jeg ved godt, det var lidt lort, der ikke var mere strøm på. Men jeg tror simpelthen, jeg har glemt opladeren hjemme. Det er bare typisk. Skal lige siges. Så, men tak fordi I så den her video. Husk at like den og kommentere, hvis I har nogle udfordringer, jeg skal lave. Eller i hvert fald abonner. Det vil være ret cool. Tak. Hej.